Har du en hund, der gør, når der er nogen, der går forbi jeres have? Måske har din hund svært ved at være i ro, når der er gæster, og I sidder udenfor og I egentlig bare skulle hygge jer. Der kan være rigtig mange situationer, hvor det kan være svært at være hund, når man er med ude i haven. Og det kan gøre, at man bliver frustreret, når det er, at man egentlig tænker, at man bare skal hygge med familien, og ens hund bare kunne ligge der og være afslappet, og så er det bare slet ikke det scenarie, som der sker. Men det er altså muligt at gøre noget ved det. Det er muligt at få en hund, der er både glad og rolig i haven. Så derfor har jeg altså lavet det her online-kursus, for at du kan få en hund, der bliver meget mere afslappet. Hvis du er i tvivl om det her online-kursus er noget for dig, så er der altså 14 dages fuld fortrydelsesret, fordi så har du altså mulighed for at prøve kurset af.